meget smadret i starten, mand. Ja, så man er nødt til at tage tidligt pis for at komme væk fra alt det lort. Henrik også tidligt. Henrik bidte også tidligt, når alle var kommet godt ud. Ja. Eller også mangler han af pitstop. Hvad? Eller også mangler han af pitstop. 8. 4. Fuck, banen er hurtig i dag, mand. Kører de 24 og 40? Prøv at se, hvor hurtigt banen er i dag, mand. 15-1 og sådan noget. 5. Nå, det er det.